Ja. Pip han er død. Det er min 14-15 år gammel fugl. Så nu tager jeg den og begraver den ud i haven. Så jeg håber, I har en spade med, drenge. Jeg har hænderne. Du har hænderne, Arne. Det er godt. Din stakkels lille møgdyr. Hvis du ikke er død, ikke? Så smadrer jeg dig. Det er han. Ja. Ej. Du er død, Pip. Så gik den ikke længere, Pip. Du var der i 14 år, og det var dejligt. Men så kunne du ikke klare mere, når jeg vågnede. Så blev det lidt for lyst det der lige pludselig, og så blev du for gammel til at høre P3 hele dagen. Så gav du op. Så må vi lægge dig i kisten ude ved siden af mit vindue. Så det er det næste projekt, vi har gang i. Du må have det rigtig godt, Pip.